Hvad tænker du med det hele, altså? Jeg tænker ikke uden fucking skid, fordi jeg havde overhovedet ikke set den, der kom i går. Sandra har ikke særlig godt. Ligesom jeg selv ikke har det godt. Sandra, vil du gerne være ude og tælle lige... Nej, alligevel... Nej, men prøv alligevel, så Anna, hun redder din røv fuldstændig. Anna, hun kunne sagt alt, hvad hun vil. Jeg har sagt, jeg er fucking taknemmelig. Ja, men du trykker på den fucking skid herinde, jo. Så derfor sidder jeg og tager en snak med hende og hører, hvordan hun har det. Hvor er han henne? Det ved jeg sgu ikke, der er ikke nogen her. Du kan godt kigge. Der er sgu ikke nogen. Du kan stå på Niklas. Niklas, han er klog. Niklas, han vil ikke vælge hende frem for dig. Bla, bla, bla. Hvad skete der? Du kan ikke stole på de der mennesker, der... Lige nu føler jeg ikke, at jeg kan stole på nogen. Jamen, det forstår jeg godt. Og det gør jeg ikke, fordi jeg stoler virkelig på Niklas. Og det har vist sig at have taget fejl. Hvor er Rasmus? Så ja. Ja, det er så fedt, du prøver at påvirke hende til at vælge dig. Så lige pludselig kommer Anna ind og begynder at stå og skabe sig som en lille tøs, mand. For det er pisse åndssvagt, at du sidder og får hende til at tro på dig. Jeg sidder og spørger, hvordan hun har det. Vi ved jo godt, at han er pissefalsk. Og han prøver at manipulere Sandra. Det havde han ikke gjort, hvis han ikke var udsat. Men så er det svært, at du prøver at påvirke hende, fordi... Jeg sidder ikke og prøver at påvirke hende. Jeg sidder og snakker med Hvad snakker du så med hende om? Du har ikke snakket med hende hele ugen. Hun har fucking været ked af det. Hun har været ked af det i går. Hun har været siddet alene i dag. Det er ikke skid med det at gøre, Rasmus. Du har aldrig snakket med hende herinde ellers. Jeg hvordan du har haft det. Vi har ikke sådan snakket taktik om, at han skulle stille sig bag mig og sådan noget. Rasmus, du er fucking klam. Du er fucking klam. Du er fucking klam. Hvad har vi gjort? Hvad har vi gjort? Rasmus, han kalder mig Anna for klamme, og det synes jeg ikke, han har nogen begrundelse for overhovedet. Hvorfor er vi klamme? Fordi så angriber mig på den måde, når jeg sidder bare og snakker med... Når jeg sidder og snakker... okay. Lad mig lige snakke færdigt. Du spørger mig om det, så vil jeg gerne snakke færdigt. Jeg har holdt alt det inde, som Anna hun har stået og sviner mig til, og det har jeg sådan set holdt inde i flere dage i træk. Du er virkelig, Rasmus. Du er så klam. Det er fint nok med hende. Det er fint nok med hende. Bare lad mig snakke med Sandra, fordi jeg har ikke hentet jer. Jeg har hentet med Sandra. Så bare lad mig sidde og snakke stille og roligt med Sandra. Fucking klam. De fortsætter og fortsætter og fortsætter og fortsætter. Og så springer jeg sgu i luften. Selv har nye sikkert nok. Det er fucking kæft, du vinder det! Nej, stop ham! Kæft! Fucking idiot, mand! Stop! Jeg fucking råb! Stop! Så knækker jeg min film, og så farer jeg sgu ind op i hovedet af hende. Nu stopper du. Ikke? Hvad fanden er det for en opførsel, var? Helt ærligt. Du er så klam på at se. Jeg sidder og snakker stille og roligt med Sandra. Nej, hvordan hun har det. Det gør du! Jeg kan godt forstå, at Rasmus han sådan kommer op i det røde felt på et tidspunkt, så får man fandme også bare nok. Hvis man har hørt på, du er klam, og du er det ene, og du er det andet, du siger sådan og sådan og sådan. På et tidspunkt, så får man nok, og så hisser man så måske bare lidt mere op. Hvordan kan du seriøst finde på at få op i hovedet på en eller anden måde? Er du syg i hovedet, eller hvad? Er du syg i hovedet? I får op i hovedet på mig. Nej, vi gør sgu dig! Anna, hun er en drama queen. Anna, hun er opmærksomhedssøgende. Du er så klam, Rasmus! Du er klam. Ja, det er også fint. Fucking skank. Men prøv at høre, du skal ikke have Hvad sagde du, Hank? Fucking idiot, mand! Du har lovet, at du vil støtte mig. Hun sagde, at hun gør mig en tjeneste, men det gør hun ikke. Hun støtter mig ikke. Hun lærer ikke andet end at kritisere sin nye partner. Og så begynder hun at snakke med min ekspartner, som faktisk prøver at få mig ud. Jeg synes ærligt, at det er klamt, at du ikke støtter Anna, når vi sidder og skændes med Rasmus. Så viser du ikke, hvor du står henne. Jeg føler, at jeg er bevist over, at folk de kan stole på mig, og jeg gider ikke at blive kaldt for klam af Malene, fordi at Rasmus han er klam. Jeg gider ikke at blive beskyldt for, at man ikke kan stole på mig, og bla bla bla, for det kan man godt. Vil du ikke støtte din veninde? Hvis der er en, der sviner dig til, vil jeg da støtte op om dig. Jeg kan ikke bare lade være med at køre det, hvis Rasmus møder ud, bla bla bla. Jeg Nej, vælger jo ikke Rasmus. Det, så. Jeg vælger jo ikke. Så vælg ham, jeg er fucking ligeglad, altså. Jeg har jo lige sagt til dig, at jeg gør det, hvorfor vi begynder så på det pisse der. Amelia blev ved med at stå og sige, du er så fucking klam, så siger jeg, hold din kæft, din fucking skank. Så jeg bare jeg synes, det er cool, altså. Jamen, seriøst. Hun har stået svine dig til 3-4 dage nu, også med alt muligt, og personligt og alt muligt andet, altså. Jeg har utrolig ondt af Rasmus. Rasmus, han er sgu en god fyr. Det skal ikke blive personligt. Jeg synes, at folk har været rigtig personlige mod Rasmus, og det håber de får rigtig, rigtig dårlig smag i munden af. Jeg må også kunne tåle at få noget igen. Hvis du skal stå og råbe mig, så skal du nok kunne tåle, og jeg råber hende. Og det mener jeg, det er seriøst. Enig. Jeg er bare ked af, at det kommer op i det niveau. Sådan er jeg som person også skulle stå og råbe folk og sådan noget. Men det kunne bare ikke mere. Jeg føler virkelig, at du har svigtet mig, fordi du ikke hjalp mig. Jeg gav dig en ekstra chance, og du hjalp mig ikke. Hvis det er åndssvagt. Fandme for barnligt. Anna, jeg føler virkelig, at jeg har hjulpet dig. Det har du ikke. Når vi sidder dernede på værelset, så du ikke gør en skid, Sandra. Hvis vi skal hjælpe dig, så er du nødt til at hjælpe os først. Rasmus. Nej, Rasmus, han hele vejen dig ud af sammen, fordi at du har tvivlet. Det er så lavt. De er for skruet oven i hovedet. Altså, der er godt nok galt op i deres
i deres barndom, tror jeg. De har bare ondt i røven over, at jeg har smidt nogle personer, som har følelser for. Præcis.